på strafbanen. Ej, så går det galt her for Kasper Pilgaard. Og ja, jeg har så et spørgsmål om, at han ramte det kabel, der var til kameraet lige i svinget, hvor han stod af. Men Kasper Pilgaard, en helt og aldeles umotiveret snoretur. Øv. Holder her på skråningen. Den var ganske og aldeles uforskyldt, eller hvad hedder det, selvforskyldt. Og egentlig det, jeg ville sige, bagenden kom ud, og væk var han. Vi får en reprise af det her, optakten til det. De kommer op fra det første hul, og så er de på vej ned igennem skoven her. Prøv at så bare lægge mærke til lige pludselig. Så skrider bagenden. Det ser altså mystisk ud. Hvad det kan være, om der har været en teknisk defekt eller et